Jeg hedder Grøn Visk der. Jeg hedder, der var du. Jeg hedder Hacker, han går lige bag dig. Hej Snoopy. Hvad er det der? Det er motherfucking de ører i Snoop Dogg! Uh-oh. Don't you fucking kill me. Med hvad? Med min pistol eller hvad? Har du en gøb? Ja. Uh-oh, der er en hund, der er død. Oh no! Der er en hund mere. Hvor mange hunde er der lige? De har jo altid købt det der lorteskin. Ja. Der er en, der har sat en ting i glemme i døren. What? Nej, det kan jeg godt sige. Sådan en badekar, eller hvad er det? Ja. Så står jeg bare åben døren, så råber han bare, Green Whiskey tried to kill me, I didn't see the knife, but... Oh, der var sådan en ding. Åh, jeg vil også have loot. Jeg fandt en ding! Something is stuck in the door. What did you do to the door? Stop raping the door! Stop blocking the door. It's against the rules. Hvad sker der lige for den dør? Han stop. Oh, nej, det er dig, Kasper! Gør! It's smiley face. Oh, der ligger en gø. Du har gemt dig, eller hvad? Ja. Yeah. Skynd dig at løbe ud af rummet. Oh, nej, du lever for ham! Tænk nok, det var dig, Kasper. Ved du hvorfor? Fordi du sagde dit navn, inden jeg spurgte dig. Du kan se mit ansigt alligevel. Jeg ville have løgn om mit navn, så kunne jeg tænke, at det er dumt. Where am I? Nej, jeg håber ikke, du kommer bagfra. Where am I, boy? Smells like murder. Prepare your butthole. No! Oh. No! Du holdt i lang tid. Same way. Derek, you guys, you're not quiet. You're loud gay. Yes, quiet. We were the person who are hiding in the room, blocking the door. You were. Entry is getting in. Exit is getting out. So if it's your entry hole, only something can get in your ass. Have you done a poop before, or is your ass so compact that you haven't pooped yet? Altså, det tror jeg ikke. Han lyder som en inder. Det plejer at være rimelig spicy mad, de får. Hvorfor fanden? Der er sgu da ikke nogen loot. Alle de steder, hvor jeg tjekker, hvor der plejer at være loot, der er ingen. Hurry. Give me nice and curdy. Knife battle. Everyone gets knife. Hvorfor er Fik jeg en? Jeg tror sgu ikke, jeg fik en. What are you? Gay fish or what? Lad nu være, man. Kom nu. Nej! Jeg tror, jeg fik 2. Jeg er ikke sikker. Nej! Hvordan fanden kunne han få mig der? Jeg var fandme hurtig. Fuck, jeg vil gerne være murder nu. Næste runde. Det siger jeg til mig selv hver runde. Jeg er ikke murder, jeg er racist. Jeg er robot. Hvad er du? Jeg har lige sagt, jeg er racist. Slap af, hvad hedder du? Jeg hedder racist! Nå, jeg troede, du var racist. Nej, pas nu på! Pas nu på! Fuck, man! Hvad var med, at jeg kom med at få pistolen? Ja, men han skal bare lige væk. Tog han. Ja. Jeg troede, jeg var den eneste tilbage, men... Hun var det ikke. Nej! Bare bliv heroppe, indtil han kommer op efter dig. Ja. What? Han kastede den. Kastede den bare. Han er syg til det. Ja. Hvad hedder du? Cookie. Jeg hedder Jesus. I am Jesus. Nej! Got it. Don't chase my innocent people, you fucking idiot. Nope, I like murder den her gang. That was a disgusting shot, you bitch! Well, it worked. Der var du, Kasper. Kom og gem dig her med mig. Kom. Jeg skal lige have bananer. Nu står jeg slår i hovedet med en pande. Jeg har taget panden nu. Nu skal jeg ind på badeværelset. Så har jeg bananerne. Ned i toilettet.
Sådan der. Kom ind. Luk døren. Luk døren. Kom herop. I er bedre med mig. Vi bliver konkurreret. Bananer i toilettet. Det er banankage. Jeg vil godt have panden. Skal vi have noget vand i? Skal jeg tænde for vand? Vi har kogt nogle bananer. There's a banana in the pooper. Is there a banana in your poop hole? No! Banana! I crossed the banana with my ass. Rest in fruit. Uh-oh. No! Haka. Haka, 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 haka. Jeg afslører dig, Steffen, undskyld. Det er simpelthen der, så kigger jeg bare ind med kniven. Åh, mor. Heller ikke mørte den her gang. Det går godt. Det kommer. Jeg kan ikke blive ved med at mørte, jeg kan ikke holde til. Jeg skal ind og have mine bananas og kæftig sort, mand. Sådan der. Jeg skal også have min bananer. Åben. Nej, jeg kom til at dreje på den. Jeg kan godt sætte mig til blive. Morderen er her. Hvorhenne? Nå! Så vender jeg mig om. Morderen var sgu da ikke en hund. Nej. Hvorfor gik hunden så og fjernede mit lig? Det ved jeg sgu da ikke. Det kan være, det er dens fetish. Lol. Så. Det var det. Tillykke, zombie. Heller ikke mørte den her gang. Heller ikke mig. Det er pisse irriterende. Jeg tror, det gik sådan nogenlunde på runde, men... Banana! Nanya! Jeg skal også ned til nanerne. Du har dem. Skal jeg åbne? Åh, nano. Så går jeg og tager dem. Og appelsinerne, de skal også ud i toilettet. Alle tre. Ja. Nej, jeg tabte dem. Åh, den kan falde helt ned i. Hvor lækkert. Eller lækkert, det ved jeg ikke. Så. Så den sidste. Ej, jeg vil ikke have den. Har du? Du har den. Ja. Jeg henter en pande. Okay. Og der er bananer her også. Oj, og de er alle sammen nede i toilettet nu. Fedt, man. Fedt, man. Åh, der er mange bananer i toilettet. Bananer i toilettet på trapperne er klar. Der er så mørderen lus. Er du okay, Kasper? Hvorfor ligger der nogen døde heroppe på loftet? En hund er død, så der er flere hunden, der møder det. Det kan godt være, så er han selvmorder. Nej, det var dig! No. Son of a bitch. Fucking liar, man. Vi har dræbt dig ikke ind ved toilettet, vi legede med bananer. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Selvfølgelig er det rigtigt. I like the banana game with you. To lige efter hinanden. Pas på. Er der en, der skød efter mig der? Ja, han står på billedet der. Åh, hvor er det irriterende. Så er det godt, at jeg kan komme ud her. Der står bare kamera deroppe. Jeg kan ikke komme ud over stedet herinde. My aim is silver. Ui. NEJ! Så kunne jeg ikke få kastet. Free for all. Jeg kan bare krøbe, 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 krøbe. Ja. Nå, let me show you how it's done, you fucking Pokemon. Tak, Steffen. Tak for sidst. Nej, vi fik hinanden. Fuck sake, man. Fucking nakker du mig. Med det samme. Jeg når kun lige håbe den der. Jeg troede, vi var venner. Bystander igen, ja. Greg Cooper. Greg. Hej. Hej, Beppe. Åh, du er så fin med den der lille bror. Kan du egentlig, hvis du kravler op på mig nu, kan du så komme derop? Nej. Ja, det er fordi, jeg har hovedet oppe i pinden, og du skal rejse op. Okay, så gør det her. Du kan bare komme op på den her måde. Nej, så er det dig igen! Kasper, hvordan kan du blive mørder så ofte? Og jeg fucking er ikke en skid. God dang it. I think Snoop Dogg is the murderer. Hed du Weep? Ja. Yeah. Adam, badinga, dinga! Oh! And that is how the cookie crumbles. Pas på, pas på. Uuuuuh, så tæt på. NEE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 E
Ej, mand! Det så næsten ud, som om du sad fast i trappen. Bystander igen, lad du være! Bystander igen! Ja, igen. Hold nu kæft. Jeg gider bare ikke, at bystander igen. Den skal bare på loftet, siger den ikke op her. Ja. Du står faktisk godt skjult her, for den er helt sort. Ja, hvad kaldte du mig? Jeg hedder endda racist. Ej, forstår du i vejen, ja. Hvorfor? Jeg kan ikke komme over på den anden side. Skal jeg gå væk? Thank you. Ah, shit. Oh, ja, jeg har ordet. Fuck. I call that a success. Er jeg helt sort? Ja, du er. Klar, Steffen? Klar til hvad? Kniven. Hvad? Kniven. Hopper du ned? Hvad? Hopper du ned? Nej. Hvorfor hopper du ned? Nej. Nå, men jeg, den cutter lige ud der på Skype. Jeg kan bare høre om. Hvor ned? Hvor ned? Nej. Jeg hører, du bliver sagt. Nej. Jeg tror bare, du sagde, hopper du ned? Steffen, der er aftensmad. Nej. Steffen, kommer du op og spiser, der er aftensmad? Nej. Bystander igen. Jeg hedder Google. Giv mig nu den prop. Tak. Der er en prop mere. Yeah. Yeah. To props, indtil videre. That's what I call a success. Der var det. Nej. Nej, så sidder jeg fast i en stol. Var det dig igen? Nej, der var en, der blokkede døren for alle os andre, så vi ikke kom ud, så kom morderen bare i to og talle. For helvede fucking bystander. Okay, jeg døde hurtigt. Jeg starter i samme rum som morderen. Dig, Steffen, er morderen. Ja, det er. Så spawner vi i samme rum. Fuck, jeg døde hurtigt. Vi spawner samme rum som morderen. Okay, seriøst. Og det går da okay indtil videre. 7-9-13. Wait. Hvorfor får jeg ingen? Not so close. Booty call. Sådan der. Take that, you son of a bitch. Nej. Jo. Ja, jeg fik dem. Yes. Nice. Jeg fik alle.